kører så over broen her til Fyn, og som I kan høre, så lyder motoren rigtig, rigtig godt. Lad os lige prøve at høre, hvordan motoren lyder. Jamen, det er fandme godt. Hvad siger du det mere? Det er rigtig godt. Kører godt. Vi er så utrolig glade, hvis vi kan komme live til Brændstrup Festival, og det håber vi så selvfølgelig på, at det kan blive aktuelt. Yeah. Vi er så kommet et stykke nærmere til Brændstrup Festival, og motoren den lyder sgu ikke særlig godt. Hvad siger du? Kører det stadigvæk. Lad os lige bygge en gang. Ja. Den er god. Den er rigtig god. Jeg er sikker på, at vi når til Brændstrup. Den kører godt. Motoren den faktisk kan stoppe. Jeg tror, det vi har fundet ud af, det er simpelthen det der, vi kan høre, der rasler inde i motoren. Det er simpelthen ja, hvad det er? Det er tændrørene. Det er simpelthen rasselgrund. Og motordele, og det hele det kører faktisk bare fuldstændig rigtig godt. Så ja, prøv at høre. Det er rigtig god. Nu klinger det bare. Ja, vi er så strandet her på et eller andet sted. Bilen kunne ikke mere, den døde fuldstændig i Kaputski. Den Mia, han er heartbroken. Hans bil er jo gået op i røg. Det er noget møg. Så kommer Henrik, vores lille taximand, og henter os. Det er dejligt. Så det er bare rigtig godt. Så kan vi lige se nogle omgivelser. Nej, det kan vi ikke. Så er vi strandet. Det er dejligt. Det er lige til Facebook-video. Ja. Statusopdatering her og Brændstrup Festival. Kanon fedt. Så festivalen. Så har vi et telt. Derovre. Øltelt, det er derovre. Eller, det er ikke. Der har vi så fanbussen. Den kommer lige her. Nej. Ej, det lyder faktisk meget pænt. Ah. Ja, gør du det? Inden du er varm. Ja, det er godt. I lige måde. Ses. Pas på dig selv. Ja, det tror jeg.